Hej, velkommen til min test. Jeg har en lille gæst med. Min ven Peter. Hallo. I dag skal vi til Japan. Det første ting, vi skal smage på, det er sådan en her Oreo, og det står, det smager af Blåbær og hindbær. Jeg smager ikke på den. Hov. Wow. Hold da. Se, det er sådan her, den ser ud. Det smager lidt is. Ja. Blåbæris. De er gode. Så hvad giver du dem fra 10? 9. 9? Jeg giver dem 8. Jeg synes virkelig, de er gode. Jeg smager på den næste. Ja. Næste ting, jeg har smagt på, det er sådan en japansk sodavand her. Shit. Så fik vi den åbnet med lidt hjælp fra Sejers far. Hvor smag? Sejer, hvad synes du, at den smager af? Sprite. Synes du, den smager af Sprite? Ja. Det synes jeg faktisk også. Jeg synes faktisk, den smager af Sprite og vandmelon. Rigtig god. Ja. Hvad giver du den ved til 10? 11. 11? Jeg synes også, den er god. Helt vildt god. Jeg tror, jeg giver den 9. Den er meget god. Inden vi snakker på næste ting, så vil jeg faktisk gerne vide, hvad du ved om Japan, Sejer. Pikachu fra Japan. Gør det? Nå, sejt. Nok om det, så skal jeg smage på den næste. Det næste, jeg gerne vil smage på, det er den her sodavand her, som smager af vindrue. Jeg smager på den. Du smager på den. Er den ikke god? Puha. Ja. Fy for. Ej, det er ikke godt. Det var puha, den var ikke god, den der Sejer. Hvad giver du den fik til 10? 1. Ej, det gør jeg også. 1, ja. Ej, den var godt nok dårlig. Ja. Det var den godt nok. Så har du egentlig været i Japan? Nej, men jeg har været i Disneyland. Fedt. Peter, kan du snakke japansk? Ja, jeg kan faktisk snakke lidt. Ni hao, ching chang, hun chang, hun ja. Det kan jeg også. Ding dong, ding gong, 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 king gong. Nok om det. Nu skal jeg smage på den sidste ting. Den sidste ting, vi gerne vil smage på, det er den her ting, vi aner ikke, hvad det er. Vi tror, det er sådan noget kakaopulver eller sådan noget stil. Lad os prøve at åbne. Hvad er der i? Det er sådan noget pulver. Sådan en pose med noget pulver i. Lad os tage en pose hver og smage på den. Den er godt nok stærk. Wow. Lad os åbne. Så hvad synes du, det ligner? En lort. Nej. Nej, så er det ikke det, jeg mente. Så er I klar til at spise den? Det er sådan, den ser ud. Det smager kakao. Ja. Det var dejligt, du havde med i Japan, Peter. Det var så lidt. Selv tak, det var mega hyggeligt. Tak fordi du var med i min test. Sayonara.